Bas? Derovre. Do you count down? Det er sjovt der. Gynger du også? Ja. Jeg skider seriøst i bukserne, tror jeg. Nej, ikke gør det. Det bliver ikke sammen. Jeg skal allerede til at slå en prut. Hold min røg højt op, mand. Jeg savler. Gå ned! Hold da kæft. Gænger du? Nej, overhovedet ikke. Jamen ned! Jeg tror, at de elastikker, de er ret gode. Nej. Kan elastikkerne holde? Ja. Fuck, det gik hurtigt. Jeg er færdig. Ja. Ej, jeg har det godt. Det gik hurtigt op. Nå, så har man prøvet det. Jeg kiggede kun opad. Hold da kæft. Jeg blev helt forvirret, hvor ned var. Jeg troede ned var den vej. Jeg kunne ikke lide den der, hvor vi kunne... How's that, guys? All right. Yeah. You want to go again? It's only $10 each while you're in the seats. For Can they get a trip for $10? You want to go one more? Skat? For $10 kun. For you two right now, one more time's only $10 Nå, each. det er kun for os to. For us? Yeah, second ride. No, right no, away. it's okay. No, it's okay. No, it's okay. Thank you. Okay. Nej. Undo your seatbelts. Come and watch a video around the front, guys. Seatbelts. Seatbelt. Why is mine not? That's it. Push it up. That's it. Jeg er sikker på, at jeg er meget maskulin.